Hvorfor er det, vi holder det her møde i dag? Jamen det er jo egentlig for at informere. Det er at fortælle jer beboere, hvorfor er det, vi ser, at en fysisk opretning er nødvendig på nuværende tidspunkt. Vi vil også informere om, hvor langt er vi i processen nu. Og så vil vi gerne informere jer om det valg, I snart skal træffe omkring, det skal være en renovering eller en helhedsplan. Sådan så I føler jer godt klædt på til at træffe det valg. Vi vil også gerne give jer mulighed for at stille spørgsmål, og det er derfor, vi har det her med. Endelig så er det en mulighed for jer til at give os nogle tilbagemeldinger i forhold til helhedsplanen, og det er både nu, de umiddelbare tilbagemeldinger, der kommer nu her, men også på sigt. Så det er egentlig opstarten til en kommende dialogproces, som vi skal til at igennem. Det vi gerne vil, det er at involvere. Det her, det er jeres hjem, det er jeres bolig, det er jeres fremtid som beboere ude i afdelingen. Det er derfor, at vi gerne vil have en tæt involvering, og at vi ligesom gør det her sammen. Vi har sendt en, eller vi har en drømmebog, som ligger på nettet, som vi gerne vil have jeres input til. Den har I fået ud. Deadline for den er allerede på fredag. Og der vil vi jo gerne høre, hvad er det, I tænker? Hvad er det, I drømmer om? Hvordan er det, vi kan komme videre? Alt det input vil vi gerne have med i det arbejde, som ligger forude nu. De rammer, der er for det her møde, det kan jeg godt sige, det er lidt specielt at stå og snakke ind til en skærm, og jeg kan se en masse ikoner. Vi vil gerne kunne kigge jer i øjnene, vi vil gerne kunne have haft dialogen direkte. Det kan vi ikke, som tiderne er lige nu. Så i stedet for så har vi valgt at så sige, jamen vi afvikler så mødet, og alle i hvert fald har mulighed for at deltage. Vi afvikler det 3 gange her i dag. Og vi har holdt møde 1, og i dag er lige nu er det møde 2, som vi har afsat 2 timer til også. Vi afslutter det kl. 18 senest, og endelig så holder vi et møde igen fra 19.21. I har jo mulighed for at tilgå alle de møder, der er her, og endelig også har I også mulighed for at efterfølgende se de præsentationer, der bliver givet, fordi vi optager det indlæg, der er. Det vi optager, det er ikke jer, der sidder hjemme i stuerne, hvis I har jeres kamera tændt, men det er de indlæg, som vi har her, sådan så I senere kan gå hen, og så kan I så finde det. Eftersom vi holder det samme møde 3 gange, så vil vi selvfølgelig vælge at tage de bedste af de præsentationer om de forskellige emner, sådan så I får det bedste til at ligge tilgængeligt ude på jeres hjemmeside. Det bliver det samme med den her præsentation, der også er. Vi har også nogle film og øvrigt materiale. Alt sammen bliver tilgængeligt ude på jeres afdelings hjemmeside. Vi har en chat, og den chat skal jeg lige vise jer, hvor ligger, hvis I ikke har set den allerede. Den chat, den bruger vi egentlig i stedet for en mikrofon. Og det vil sige, at I har mulighed for at stille spørgsmål og kommentarer skriftligt undervejs via chatten. Er der nogen, som gerne vil have lov til at uddybe eller formulere spørgsmålet mundtligt, jamen så kan man også skrive sit navn i chatten, og så skal vi efterfølgende sørge for, at I får jeres taletid. Vi laver en samlet opsummering af de spørgsmål og svar, der er, og det får I både ud i jeres postkasser, og det bliver også tilgængeligt på afdelingens hjemmeside. Vi har simpelthen valgt at så sige, at vi laver ikke 3 forskellige opsummeringer, men vi laver en samlet opsummering, fordi alle de spørgsmål, der bliver stillet, det er jo ikke sikkert, det er de samme spørgsmål, der kommer hvert møde, men alle skal egentlig have mulighed for at se, jamen, hvad er det, der bliver spurgt om, og det kan jo være relevant for alle, hvad der bliver spurgt om, også på andre møder. Og igen, det samlede materiale, det bliver tilgængeligt på www.altobolig.dk, og det er ude på afdeling 108 Lindeparken, under den fane, der hedder Helhedsplanen.